I dag er vi onsdag, og det bliver mit tredje tips og tricks. Det vil handle om, hvad er det, man skal gøre, og eller sikre sig for, at katten er glad og tilfreds. Katten skal for det første have mulighed for at bevæge sig så vidt som muligt, ligesom Mango her. Han går frit i lokaler, han markerer jo sine omgivelser, han har mulighed for at gå, at løbe, springe op og ned, og have et varieret miljø. Så hans fysiske udfoldelse bliver altså mulig at tilgå set. Nummer 2, det er sociale færdighed. Katte er et socialt væsen, som lærer at være sammen med andre katte eller andre dyrearter. Ikke sagt, at man absolut skal have to katte sammen. Det kan være i form af lege, for eksempel, hvis Mango gider det. Det er ikke sikkert, at han gider at lege med mig. Han har jo sin mus med. Mango? Ja, han kender sit navn, det er rigtig flot. Så kan vi lege lige så stille. Og så social kontakt, det er også i form af berøring, positive oplevelser. Så jeg kalder og ham ganske stille. Taler til ham og ser, at han er smuk og fin. Så han spinder allerede her. Så er det der, at han får nemlig nogle sanselige oplevelser ved mine fødder og mine sko og ved den der pæl. Der er jo utrolig mange dufter, som ligger på der, ligger på gulvet rundt omkring, snorbånd osv., som giver ham altså nogle sanselige oplevelser. Og det skal han have altså tid til at arbejde og bearbejde med. Så når han nu slikker sig, er det blandt andet for at ligesom tage informationerne ind i systemet, vaske sine poter og ligesom fordøje dem og bruge dem. De senere brug, fordi det er lige ved de der mange sanselige oplevelser, at katten blandt andet vil finde hjem igen, hvis han er udkatter. Og lille Mango her, han skal i hvert fald ikke få lov til at være udkatter, før han er 8 måneder gammel. Fordi katter ikke har nogen stedsanser, før de er altså ungkatter. Så Mango, han skal være hjemmeboende i godsøjner, indtil han bliver stor nok for at være udkatter.